Når du logger ind i Fildens appen, tryk på en af dine værstationer. Tryk derefter på analyser i bunden af skærmen. Du får nu vist de tilgængelige analyser for denne værstation. I denne video vil vi fokusere på skadedyrsanalysen. Skadedyrsanalysen er en risikovurdering, der på baggrund af graddagmodeller giver dig information om, hvornår der er risiko for øget aktivitet af skadedyr i dine afgrøder. Hvis vi trykker på indgreb græs, galmyg ser vi fire forskellige stadier. Ingen risiko, lav risiko, moderat risiko og stor risiko. Grafen er vist som ingen risiko, når der er været mellem 0 og 90 grader dage, og indikerer, at ingen skalmyg ikke er aktiv. Mellem 91 og 102 grader dage er grafen vist som en lav risiko, og indikerer, at ingen skalmyg snart vil være aktiv. Mellem 103 og 150 grader dage at grafen viser moderat risiko og indikerer, at ingrabgræs-skalmyk nu er aktiv. Mellem 151 og 200 grader dage er grafen viser som stor risiko og indikerer, at ingrabgræs-skalmyk nu er meget aktiv. Og fra 201 grader dage og derover vises grafen igen som moderat risiko, da ingrabgræs-skalmyk nu er mindre aktiv. Trykker vi tilbage to gange og på marker kommer vi ind til sektionen hvor du kan se markspecifikke analyser ud fra dit hverdata på dine marker. Hvis du ikke har forbundet dine marker til din værstation, kan du følge trinene i videoen, der er linket i beskrivelsen. Zoom ind ved brug af dine fingre eller ved at dobbelttrykke på skærmen. Vælg nu en mark, der er forbundet med en værstation og en afgrøde type. Da vi har sået vinter ved på denne mark, har vi mulighed for at se analysen for fritfluer, som lige nu er grøn og viser, at der ikke er nogen risiko for fritfluer. Yderligere forklaring på, hvordan denne analyse fungerer, kan findes ved at trykke på detaljer. Hvis vi trykker på informationsikonet i det øverste højre hjørne, har vi mulighed for at se mere information om netop denne skadedyrsanalyse. Fritfluer begynder at udvikle sig ved 8 grader, hvilket betyder, at på en dag, hvor den gennemsnitlige lufttemperatur er 20 grader, vil nummeret for dagen være 12. Du vil være i stand til at følge udviklingen på grafen hver eneste dag. Hvis vi trykker luk, trykker tilbage og på krydset det øverste venstre hjørne, er vi nu tilbage på oversigten over markanalyserne. Tryk nu på den runde knap nederst på skærmen. Her er du i stand til at vælge, hvilke analyser du vil have vist på dine marker. Højeste prioritet vælges som standardindstilling, da den viser den vigtigste analyse for hver mark. En mark kunne for eksempel være rød og udvise høj risiko for fritflueaktivitet, hvor en anden mark kunne være grøn og udvise ingen risiko for en anden skadedyrsanalyse. Hvis du kun vil fokusere på fritfluer, skal du trykke på fritflue og anvend. Når en bestemt analyse er valgt, kan du se, hvad de forskellige farver repræsenterer i vinduet nederst til venstre på skærmen. Hvis vi trykker på marken med vinterraps, kan vi se at det er muligt for den mark at have flere skadedyrsanlyser aktive på samme tid. Hvis skuldbegalmøg har en højere risiko end fritfluer, og højste prioritet er valgt i oversigten, vil skuldbegalmøg blive vist, den repræsenterer en højere risiko.